på gården. En orne kan være et svin. Et svin kan være en gris. Er en hest en god elektriker? Og er en ko til den dør? Hanen gælder og hønen går ind under den varme hane. Kyllingen går på bordet, og musen er med, når katten er ude. Svanen nejer og bukker, gæssene forråder, ænderne rapper en stille rap, og gøen lægger sine æg. Uglen sidder højt oppe og skuler vist på det hele. Flagermusen er blind, lige så er muldvarpen. Ræven spiser, mennesket på gården, den jagter over stok og sten, men bare enden er god, er alting godt.